sådan en lupedal i mit bord, som jeg står og spiller solo til derhjemme i timer i underbukser og drikker kaffe. Super kedeligt at kigge på, min barn gider ikke kigge på. Det var den, der gik i gang midt under nummeret med et gammelt loop til et helt andet nummer. Det må jeg undskylde. Men jeg optager den også. Det er en helt ny musikform, men vi fortsætter her med et, med et nummer, der hedder Rosalie. Den der dancing in the moonlight.
Jeg kommer her, søde mor. Dejligt, at du er her. Thank you.
med.